Velkommen her til Julebær TV. I dag med snak om jubilæumskampen i Parken mellem Danmark og Sverige. Altså en testkamp for fodboldlandsholdet, men også en jubilæumskamp, der markerer DBU's 125 års jubilæum modstander, altså Sverige. Uden jeg har sådan helt dobbelt tjekket, vidste nok den modstander, Danmark har spillet allerflest landskampe mod gennem historien. Og nu har vi altså en testkamp, der venter. Peter Pihl, bliver det jubilæumsfest, eller bliver det en kamp, hvor vi skal teste ting af frem mod efterårets kvalifikation? Ja, det bliver helt klart med efterårets kvalifikation for øje. Det er helt sikkert. Når det er så sagt, så er det jo altid lidt specielt at spille mod Sverige, selvom det er genereret gennem årene. Den allerførste kamp, jeg var til i Parken i en gammel dag, stod på hockeybanen jo, efter at have stået i kø udenfor. Det var mod Sverige, og det var i 1971 i en venskabskamp, som svenskerne vandt 3-1. Og der var pakket 50.000 og ståpladser og det hele. Sådan er det jo ikke i dag, men der er stadigvæk lidt over det, og det er en jubilæumskamp, og jeg tror, at Morten Olsen i hvert fald gerne vil vinde den her kamp. Men det kan blive svært. Altså, jeg vil vurdere, at Sverige er et stærkere hold end Danmark lige i øjeblikket. Nu kigger på svenskernes trup, danskernes trup. Er den så lidt stærkere, svenskernes? Ja, det er den. Men det har det som regel med at udligne sig i sådan nogle kampe, når vi kommer ind på græsset. Men spiller for spiller, og man kan sige, at den brutotrup, der er udtaget, synes jeg, at niveauet i den svenske er større. Eller højere, det er det. Forventer du også, at det altså for Morten Olsen er vigtigst at få testet spillerne frem for måske at lave et godt resultat i forhold til det her af jubilæumskampen? Jeg tror altid, Morten går op i at vinde, men det primære det er at gøre klar til den næste kval. Det er der ingen tvivl om. Han skal nok sige de rigtige ting i forhold til jubilæum og alt muligt andre ting i Sverige, men det er klart, at det primære for ham er at gøre holdet klar. Vi stod lige inden vi gik på her og talte om sidste års jubilæum, som vi kan huske, det var 100 års jubilæet for DBU. Der vandt Danmark 6-0 over Sverige og 4-0 over Brasilien i et par herlige junidage. Kan jeg i hvert fald huske, jeg sad og fulgte de kampe der. Får vi sådan en fest, eller er der trods alt for meget på spil og for få af de her testkampe? Altså, svenskerne lægger sig jo ikke ned, bare fordi Danmark... Nej, og som jeg siger, jeg synes, at Sverige har en er stærkere end Danmark nu. Jeg synes, de har en bedre trup. Jeg synes, de har bedre spillere. Flere fra de store ligaer. Så har de jo en verdensstjerne i Zlatan Ibrahimovic. Hvorvidt han får en stor eller en lille rolle i den her kamp, det må vi jo se. Og så synes jeg, de har et meget godt mix af lidt ældre spillere og lidt yngre spillere. De har en fantastisk spiller i for eksempel Albin Ekdal, en 24-årig høj central midtbanespiller fra italiensk fodbold, som jeg synes er enormt spændende, og som de så kan de mixe med nogle af de mere rutinerede. I højere grad synes jeg egentlig, end Danmark kan. Jeg synes, der er mere at tage der for dem. Så jeg forventer ikke, at de taber 6-0. Og jeg forventer da selvfølgelig heller ikke, at Danmark taber 6-0. Så helt så sprudlende tror jeg ikke, det bliver. Men hvad kan det blive for en fodboldkamp? Hvordan står de to hold til hinanden? Nej, fint. Der er også noget historik og noget nerve i det der. Det skal nok, den skal nok starte for fuld blus, det er jeg slet ikke tvivl om. Men Danmark skal også finde et hold, der skal spille kvalkampene. Vi skal have gjort nogle ting klar i træningssamlingen også. Så det bliver dødspændende at se, hvad der bliver for det første udtaget, og for det andet starter. Men ingen tvivl om, at der vil komme rigtig spændende spillere fra begge nationer på banen, og der skal nok komme rigtig knald på. Den bliver værd at se. Den bliver værd at se. Ja. Der er jo mulighed, altså, som Jakob siger, altså, der er mulighed for de danske spillere, der bliver valgt, for at gribe chancen simpelthen, og så sige, okay, det er mig, der skal være på holdet til kvalifikationskampen, og det begynder til september. Så jeg forventer, at der vil være intensiv indsatser fra mange danske spillere. Det er jo også for langt de fleste, eller stort set for sidste kamp inden sommerferie. Det er det selvfølgelig også, ja. Hvem gider gå skade på sommerferie, kan man så sige. Nej, men det er rigtigt nok. Og der er ikke så forfærdelig mange muligheder for Morten Olsen at sætte sit hold an, inden det sidste mulighed, inden Danmark-Armenien. Ja, men det er en eksamen for nogle spillere. Ja. Og hvis vi lige står her og ser på vores hold, det danske, så er der jo ikke mange pladser, der er givet på forhånd, som det er lige nu. Der er tværtimod mange spørgsmålstegn. Så der vil være ikke gratis pladser, det er der nok ikke. Men der vil være nogle muligheder for at spille sig rigtig tæt på den første kvalkamp. Det er helt sikkert, fordi de går på sommerferie bagefter. Der er ingen slutrunde for Danmark. Deres turneringer er jo dårligt startet op igen, så sidste indtrykket er rigtig, rigtig vigtigt hos Morten. Det er ikke tvivl om. Så det er en kamp, som spillerne glæder sig til? Altså det burde det for simpelthen være. Altså hvis du er udtaget til landsholdet, så burde man glæde sig til hver en kamp. Men det er, hvis du så lige får det der prik, at du starter inden, eller du får en rolle i den her kamp, så burde man glæde sig endnu mere, fordi at der er virkelig noget for spil for dem. Det mener jeg.
Og det tror jeg også, han vil sige derop til samlingen. Nu skal I høre, venner. Altså, der er den her kamp. Det er den sidste, inden I går på ferie. Det er vigtigt. Man kan spille sig rigtig tæt på. Og det bør da ja, pippe en værd. Kan vi komme med? Vi så jo Kasper Schmeichel gribe chancen mod England. Altså, jeg synes jo ikke, at Stefan Andersen i kvalifikationskampen har spillet sig af på nogen måde. Men han går ind, og så griber han jo chancen der i bogstaveligt forstand. Nu er han målmand, ikke? Ja. Men altså, han gør det jo fantastisk i den der kamp. Og det er den indstilling, man skal have, når man går ind til sådan en kamp her. Og sige, værsgo. Landstræneren skulle ikke have lavet sin kone danse med nogen anden, vel? Altså, ja, ja. Det er mig, der tager den her valg her. Ja. Ja, han kommer så til truppen ja, med en oprykning og fra ja, Leicester der, ikke? Altså, ja, masser af selvtid, det kan ja, så ja, og det bliver spændende at se, om han, hvordan han kommer til at spille, om han skal spille mod Sverige. Men han er den nye første målmand. Men hvad for en fodboldkamp kan vi forvente, hvis vi skal finde et sted, hvor vi kan putte lidt penge på noget? Altså, lige, tror jeg. Rimelig lige. Ikke så forfærdeligt mange mål. Hey, hvem skal score de danske mål? Jakob? Ja, men det er jo problemet. Vores store problem ligger op foran. Angriberen. Hvem er det? Altså, eller hvem er det ikke, kan man sige. Der er jo ikke nogen, desværre. Jeg synes, der er masser, der har potentiale til at være det. Der er nogen, der laver nogle frispark på sig selv uden for banen. Der er nogen, der gør det sværere ved ikke at have en klub. Det er jo frygteligt. Men jeg er enig, at hvem skal lave vores mål? Christian Eriksen. Vi kan jo ikke forvente, at han laver en 2-3 stykker. Som jeg tror, der skal til, for at vi skal vinde kamp. Fordi jeg tror ikke, vi kan holde svenskerne for at score i Parken. Nej, så kan det jo godt. Altså, så bliver det jo et problem. Altså, Michael Grundeli scorer jo ikke mange mål for sit klubhold. Han har slet ikke scoret i sæsonen. Og Christian Eriksen har godt nok scoret, men det er jo meget at lægge op på en mands skulder. En angriber har vi ikke lige i øjeblikket, som står lysende som den første angriber, Niklas Bendtner. Synes jeg jo stadigvæk er den bedste, vi har. Men han har jo begået mere end et frispark på sig selv. Han har også været skadet og klubproblemer og så videre. Så det er svært at se, hvem der lige skal hakke dem ind i metermål i hvert fald. Nu ved jeg godt, Morten Olsen, han vil gerne have så meget som muligt ud af de her samlinger, og selvfølgelig også af de her kampe, som er en del af det. Men det er jubilæumskamp, det er mod Sverige. Jeg tror, vi vil se mere end sådan en forventet A-kæde spille mere, end man kunne forvente i andre testkampe, hvor der bliver skiftet lidt mere. Nej, ja, han vil starte med det bedste hold, han har på dagen. Det er jeg da helt sikker på. Og så må de levere. Det er jeg ret sikker på. Det følger jeg mig overbevist om. Og ligesom mod Ungarn måske meget god idé, hvis man skal spille på kampen, man venter lidt til vi nærmer os kick-off, så vi har lidt styr på de startelver, både fra Danmark og selvfølgelig også fra Sverige. Og hvad tænker der ind af afbud? Der er nogle spillere, der har haft en rigtig, rigtig hård sæson ude i Europa, og også i Superligaen. Så nogle af dem kan være slidt af dem, der bliver udtaget, og kan have svært ved at gennemføre en træningssamling. Vi får se, hvordan det går. Danmark slutter altså, man kan sige, sæsonen her i en landskamp mod Sverige, jubilæumskamp i anledning af DBU's 125-års jubilæum, der er som altid. Masser af spil. Måske en meget god idé at lige holde hesten til at være helt styr på, hvem der er med i kampen. Eller så kan man selvfølgelig også live spille undervejs, som altid inde på unibet.dk.